out with the blues. I felt no man cared if I were alive. I felt the whole world was so dry. That's when someone came up to me and said, young man, take a walk up. Det tegner til, at Niklas også kan gå under B-kravtiden her i 200 ryg til nordiske juniormesterskaber. Så ser vi, hvad tid han kommer ind i. Kommer ind i tiden 1.59.50. Cirka et halvt sekund over A-kravtiden, men det er under B-kravtiden til nordiske. Så fik vi 6. og sidste heat sendt afsted. I heatet her, der er det Jakob Strunge Nissen fra Kvik, der har hurtigste tilmeldingstid. 1.57.78 har Jakob svømmet. Og efter heatet her skal vi videre til løb nummer 5, som er 50 meter rygsvømning for damer. Det er tæt efter de første 50 meter. Det er Jakob på bane 4 og Sofus på bane 5, der vender først. Jakob vender først i tiden 27.98, tæt for hulle Sofus i 28.12. Jakob har også tidligere deltaget ved de nordiske juniormesterskaber, så han har altså prøvet det før. Og han rykker også en smule fra her, hvor han går mod de første 100 meter. Der vender Jakob i tiden 58.34 og svømmer den sidste 50 meter på 30.36. There's a big black sky over my town. Og her ved 150 meter er det fortsat Jakob der er i front. Han har svømmet de sidste 50 meter på 30.71. Og altså 1.29.05 til Jakob efter 150 meter. Ser det ud til Jakob til en slutspurt ind. Den foreløbige bedste tid her i morgendagens heat i 200 rygsvømming er 1.59.50. Kan Jakob gå under den her tid? Det bliver i hvert fald en sikker heatsejr til Jakob i tiden 1.59.37. Lige over A-kravet til nordiske, men under B-kravet til nordiske juniormesterskaber.